Lige i dag, der havde jeg måske lidt ekstra, fordi jeg ville hæve sig med i ærgelse over, at jeg ikke selv skulle spille. Fordi det er jo sådan en kamp her, som er super fed at være med til at udvikle de mælketænder, vi nogle gange har. Så, men altså, jeg havde en mand i Viby, og fik opdateringer dernede fra. Ja. Og da der stod 2-0, det vidste jeg i pausen. Ja, og så da det kommer foran 1-0, så tænkte jeg, okay, nu kan Varde score en enkelt, og så jeg havde måske forventet, at de lægge ekstra pres på. Jeg tror, de kommer så lidt for tidligt i forhold til, til mit blodtryk. Men altså, så må man bare sige igen, jamen, det synes jeg også, vi kan se igen i dag, der er stor udvikling på spillerne, specielt mentalt. Og at vi går igennem sådan en kamp her, hvor der er rigtig meget på spil, og går til Varde og vinder 2-1, det synes jeg, det vidner om på Danmarks niveau høj klasse. Og der kan man se, der er i hvert fald udviklingen. Hvis det var sådan, det var den kamp, vi havde spillet som med nummer 3 eller noget i foråret, jamen så er jeg ikke sikker på, at vi har stået igen. Nej. Men altså, der er nogle af dem her, der har fået lidt hår på brystet. Og så et eller andet sted, så er jeg sgu pavestolt. Altså virkelig, og det mener jeg helt nedfra, at når man går i gang med sådan noget, og så har vi et mål, at så der, jeg vil gerne nå det mål, det vil spillerne også, men den indsats, de har lagt for dagen, det bliver man delt med stolt af.